Potte. Du skal bare skynde, du skal løbe. Destruktion af potte. Sådan, mand. Løb! Igen. Jeg vurderer det. Den er god klar nu. Ej, så prøver vi at starte den. Ja! Må jeg lige tage den en tur? Nej, prøv at sætte. Brug den lige op over. Ja, jeg skal lige. Kom nu. Er du klar til det nu? Åh, det er en god plade. Nej, lad den være. Jeg kommer nu. Nej, lad den lige ligge. Nej, flyt dig. Jeg kan ikke starte den nu. Vent. Den er god plade nu. Det er på siden sådan her. Er I klar? Falafel! Skynd jer! Vent. Han skal stoppe det sådan her. Den er god plade, og du må sige noget.